Philip, bare kig på mig. Det er 9 sekunder. Og nu mener de. Kæft, hvor er det ringe. Det ser dumt ud, det der. Lille ham ikke. Ja, okay. Ja, lidt. Lad ham hænge lidt der. Vi skal have nogle billeder. Yes, man! Well done! Ja. Meget fin stil, Philip. Det har du prøvet før. Så, High five, Philip. nu skal jeg snart have noget mad og noget drik. High five. Sådan. Man kan godt se, at du har prøvet det før, Philip. Hvordan har du ikke? Men altså, jeg er utrolig glad for, at du kommer og filmer hver gang lige. Eller? Ej, det var fint. Handshake, det er godt gået. Tak. Tak for opmærksomheden. Tak.